Lige kort inden videoen den starter, så vil jeg lige have lov til at sige, at det er den første video, jeg har lavet indtil videre. Så det må I lige holde ud og kigge på. Og så må I lige undskylde for den høje vejrtrækning. Det arbejder jeg på. Det skal jeg nok lige få dæmpet til næste video. Men i hvert fald, nyd videoen. Og hygge jer. Moin. Moin knejde. Jeg er i gang med sådan en lille bitte stalkerprojekt her. Det er en, jeg skal bygge op og så sælge den. Ja. Som I kan se, så har jeg jo pillet blokken af. Pillet cylinder og karburator deraf, men jeg tænker sådan lidt, at jeg skal til at gøre det rent. Så det bare lige ser lidt pænt ud. Jeg skal jo lige vente på, at jeg kan få... Jeg har penge nok til at købe et nyt cylinder. For jeg skal jo også have fat i. Det gamle det blev sådan lidt ødelagt, som man kan se, hvis den gider fokusere ordentligt. Det har set bedre dage, det her. Det har det. Men jeg tænker ærligt, at jeg bare køber et normalt, bare et stempel i stedet for et cylinder. Så bare lige få rundt det her op, fordi at det her, det er bare skidt det her. Det er bare skidt dernede. Det er bare skidt. Ja. Men jeg får lige opdateret lige om lidt, når jeg engang har fået pillet kobling og variator af. Nu har jeg så fået pillet variator og kobling af. Så har jeg bare taget en klud af sådan noget, det hedder sprit. Så prøver jeg bare lige at se, hvor meget jeg kan få af. Bare lige så meget jeg kan. Ja. Det endte sgu med, at jeg ikke kunne få så meget af igen. Det knæv lidt til sidst. Altså, det er ikke helt slemt. Det kunne godt være bedre, men ja, det er fint nok. Det er ikke mig, der skal kigge på det alligevel. Den fik jeg gjort rent i går. Den ser egentlig meget fin ud indeni. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er. Altså, grunden til, at jeg gør det jo, det er jo grund af, at jeg venter på, at jeg har penge til stempel. Så at det rent faktisk gider. Så lortet det kan køre. Det er bare rart. Så jeg skal faktisk... Jeg drømmer lidt om at skulle male blokken og kickstarterskold. Kickstarterskold, det skal i hvert fald males, men blokken, det ved jeg faktisk ikke lige endnu. Det skal lige have fundet ud af i hvert fald. Men altså... opsætningen, det er en Sport Pro. Så er det... Hvad fanden er det nu? Det er... Jeg kan ikke huske, hvad koblingen der er. Jeg har sådan lidt halsmad. Klokken den er 4 om natten. Og så har vi så, en Malossi. En Malossi var jeg så. Igen, jeg kan ikke huske navnet overhovedet. Men en Kevlar rem. Hold kæft, hvor er den smadret. Den har set bedre dage, den her. Jeg skal nok lige have bestilt en ny ind hjemme. Ja, det del jeg sådan rigtig mangler nu, det er jo bare stempel. Og så for satan der også mange. Skolde. Blæseskolde. Det her, det er jo så dejligt, at de ikke passer sammen. Hvordan fanden skal de sidde? De skal sidde sådan her. De passer jo ikke sammen, de her. Fordi, jeg ved ikke helt, om jeg kan demonstrere det. Det er sådan lidt det bedste, jeg kan gøre med en hånd der. Jeg fik købt det forkerte, skjold over cylinderet. I ved, hvad jeg mener. Der ikke passer til den her jo. Det er fordi, at det gamle skjold over cylinderen her, den havde gamle ejer fuldstændig smeltet til. Altså, det var gået op imod cylinderet, og ja, det havde siddet bedre dage. Da. Men sådan lidt over stalkeren her. Altså, det er jo ikke det kønneste syn nogensinde. Men skjoldene, de har det fint. Det er lidt af en knæpkast, det må jeg indrømme.
godt med tape. Så virker det bare. Så er der smækgas. Jo, og så er der C16. Det er meget, meget, meget bulet. Hvis man lige kan se det lidt bedre her. Det er meget bulet, det her. Det har i hvert fald også set bedre dage. Meget, meget, meget bedre dage. Og gamle ejer har jo været så god. Jeg smed 3 pakninger i, før der var en papirspakning og 2 metalpakninger. Kræften var også bare rart. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg har med at sige. Jeg tror faktisk bare, det var det, jeg havde i dag. For denne gang. Den første video. Ja, det er jo første gang, jeg laver en video, så I må lige beklage, og sådan, jeg ikke har noget at sige. Jeg keder mig bare. Tænkte, jeg ville lave en video. Det er bare sådan, det går nogle gange sgu. Men i hvert fald, I må have, som I ser ud. Så giver I godt, Egon. Det er bare dejligt. Moin.